Det der sker er, at vi bliver færdige med vores CV i går aftes, så prøver vi den af på vores venner. Så skal du lige høre. Nej, pay later. Du skal lige høre, du skal lige høre trompeterne. Ja. Nå, det var dig, der spillede. Nej, vi havde fået nogle, ind fra teknisk uheld. Nå, okay. Det lød ligesom The Shadows. Nej, godt nok, det er sådan en helt mad katte, I sagde. Altså, men I er bare ikke gamle. Det er jo... Jeg tør man sige det, men det, det gør jo helt ondt i blinkordene i de 2 hjertet, altså. Det er Yeah, it's got a brand. Yeah.